bloody. Maybe bloody. Oh my god, min rating. Hey, hvem er det der lukker Chewbacca ud? Ej gutter, jeg bliver simpelthen lige nødt til at stå til det et par sekunder her. Oh god, why? Jo, hvorfor følger folk efter mig? Det ser så roligt ud af min sidste. I kender godt min playstyle. Hold kæft, selvfølgelig. En udenfor. 2 udenfor, en dænkt. En på A-side. En der går op heaven. Jeg er nede B lige nu. Der er en mini. Lige foran. Nice. Han er ned rammen nu, tror jeg. Knife ham, Jonas. Knife them bitches. Det er på side. Det var han ikke! Hvor han var han? Det der lød fucking meget som B! Mashallah! Ned single, ned på bomben. Det går over. Ja, han er nede på bomben. Nice, han canceled. Nice. Okay, Marco. Okay. Bare roligt, jeg baitede ham. Jeg skadede ham 94 i 4, ham der du knifede panden. Jeg er så glad, fordi jeg vidste ikke, om han var low eller ej. Jeg håbede på det bedste. Jeg gav ham sgu bare en højre, eller en venstre hedder det. Se min damage, gutter. Han kiggede faktisk rundt på mig sådan, nej! Han svingede bare rundt sådan, don't do it. Jeg vil så lige Ej, jeg har været lige. den damage jeg har lige nu, det er mere end hvad jeg fik dengang, da jeg fik lænestolsgeneralen. True. Der er en udenfor. Ja, tak William. Ja. Jeg har A, ja. Og second, fake vent. Der B er clear. Ja, men det er den sidste. Ja, fake vent. Han er mini nu. Han sidder lige foran vent. Han er gået single. Han løber bare single. Nej, fanden, fuck, det var devious. Jeg jagtede ham bare. Fuck, det er så devious, så du løber bare, åbner bare det der, så flyver du bare lige igennem. Det er så devious ud, det der. Det er mærkeligt. Så er der bål. Jeg kan godt lide at... Gå og push. Marco, du fik bare nogle bønner i hoften, der du gjorde. Så bare hele din krop, den bare rykkede sig. Shit. Rykkede sig bare. Er der en single eller hvad? Ja, hvordan er du ikke død? Ja, nu er jeg død. Der kommer en ramp. Nej, fanden. Sidste ramp. Han saver nok bare ikke på nok online. God. Nej, det er devious. Du har kun fået fucking knives og self skills. Altså 3 af mine kills, det... Jeg tror han er gået i deres spawn. Det er ikke våben. Jeg har helt glemt, at jeg skulle væk. Er jeg cook? Nej. Nej, jeg er cook. Han skiftede bare fuldstændig mood, den der. Nej, det var ham, var det ham, du dræbte? Ja, det var ham. Jeg one-tappede ham sidste runde, og sådan surfede du ham. Altså, han grinede af hans teammate, der blev fucking søvset. Og så skriver han bare russisk, da jeg søvs ham. Nah, bro is punching now. Ja, 100%. Har de bomben eller hvad? Jonas. God idé. Han push up. Tag mig der. Øj, en nade. Bare net ham. Det er noget der. Han greb den, mand. Ja! Ja, det er det! Kom igen, Jonas. Det er så på ellers, mand. Det var sygt, det der. Lidt mere afsat, please. Jeg ved bare, jeg bliver dinget. Ja, jeg ved bare, jeg løber ud, når det går, så dør jeg. Nej, jeg har kastet en smoke over lige, bare lige vent til den. Ja, 3 udenfor. Jeps. Jeg har 1900 B gang. Ja, gang. Der er shotgun og løb videre, Mars! Løb! Jeg har den. Jeg hører videre. Det er kun os 2 for det. De andre 2, de...
Jeg planter mig. Der er en rand, der kommer en rand. Men jeg ved ikke hvorfra. Oh, nice. Det er det fedeste på Masses vinkel, det der. Jeg skifter fra din vinkel til Masses vinkel. Han kommer ramp, kommer bare et skud flyvende. Åh, det var fedt det der. Vi prøver lige igen her, hvor vi laver vores egen taktik her. I stedet for at løbe udenfor. Okay, okay. Du sagde udenfor, som om det var en dårlig idé. Det var det for mig, jeg døde næsten. Jeg døde. Du skulle have set dem. De stod mig begge to bag red container, kunne ikke bevæge sig. Der var 2 gode smokes endda. Vi skulle bare løbe med. Bro, hvad mener du? Jeg er død, og det er en god runde, det der. Det er en AK. Det er en AK, det er han. Det er lige en AK. Han har en scout. Så. Han reloader. Han er bag rød container. Bag rød. God net. Okay. Ja, sidste bag rød. Ah! Det flyver. Oh my god, nu til at skyde dig, Marco. Bare løb på ham. Løb igennem smoking, begge to igennem smoking. Ja. Tag bomber og løb ned plant. Det der Check single roll. Check single roll. Der, det virker, hva'? Ja, for satan, mand. Fortnite strats in CS. Gutter. Double bomb. Hallo. Du skal vente på, at han kommer tæt på dig, desværre. Jeg elsker det short op i verden. Men ikke komme op der. Han bliver til et enkelt. Nej, det kan du ikke. Jeg lover dig. Venstre. Nej. Hvor ramte du ham, Marco? 36! Du ramper alle dine skud på ham. Alle dine skud ramper 36. Det er det, jeg siger. Sort of piss. Men nogle gange så cracker den så. Nogle gange. Jeg giver dem så op, William. Skal vi have en sådan af? Yeah. Lad mig lige prøve sådan en shoutout der, så lad mig gå med at ramme. Så se hvad der sker der. Ja, tak. Det er shotguns igen, det er sko. Jeg mener bare. Hvor, hvordan er Oh, så shit! hurtigt over? Hvordan fuck kom man så hurtigt derhen? Okay. Bro, hvordan var han så hurtig, mand? Han stod der bare klar. Det er der. Hvad? Du hvad? Ham der. Og bro, ikke? Og han var der før vi var der. Hvordan fuck var det muligt? Ja, jeg ved det, kan have været. Vi skal løbe. Skal vi bare pushe ind af, så? Habibi, jeg knipper dig. Skal vi bare gå ind af? Og lige en. Oh god. Bro. Kør mig en sort off. Ja, der kom den. Grad over det. Oh my god. 5 sart-house. Næsten 5 sart-house. Der er en af dem. Oh my god, jeg er pink. En udenfor. Han er død, ham der. Bare kom ind og plant. Bare kom ind og plant. Ja, der sidder en fucker udenfor. En for hot. Knæp på en Her ham. Bold ham i numsen. Nice. Det er lige Den hvad kommer jeg nok gør. Heaven. Hvordan var en headshot det der? Hallo? Jeg Du skriver med benene. Nej, hot. Han er ikke ramt så hårdt igen. Du har en deagle. Hvad skal man bruge den til, når man har den der? Er det en mere? Ved du hvad? Nah, bro. Nah, bro. Hvor dårlig er han lige, mand. Hvor dårlig er han lige, ham der, bro. Bare. Oh my fucking Det god. var random, det der. Bro er AFK. Jeg går sejler igen. Det giver bare lige sådan en god føler på den her. Jeg kommer lige her. Det er føler. Så er det god. Du ramte. Fuck, du smukkede mig af, Panda. Det var ikke mig det der. Det var ikke mig det der. Det er Jones. Min er i garage. Der er en anden, der smukkede mig af. Position de B. Jeg tager med digge. Mini og Flasher, uden flasher. for container. Jeg netter ham. Åh, en trophy. Kul ham. Han var ramt. Han er low. Ja, jo, han fik sådan en gabel lige. Og unlucky timing. Gå i John. Hey. Åh, det er synd for dig, det der. Der er en, der er gået ud. Der er en ud på ham. Okay, der er 2 af dem er pisse low. Bare luk døren igen. Ui. Kom igen. Bro. Hvem fuck vælger at pushe Negev? Nah, bro. Jeg var holdt lige enige om, at vi faktisk skulle købe et våben den her runde. Ja, må jeg lige få et shotgun, ikke? Det har jeg ikke penge til. Så bliver det Glock. Glock Gaming. Der er Glock Gaming Ja, herovre. det er Glock Gaming. Jeg kører første runde igen. De har en æble, ja. De har en æble. Du piker ham. Er I klar? Han død, AV død. Han er low. Og du blokkede lidt derude. Du blokker mig, mine mates, alt hvad jeg havde det. Jeg flasher. Jeg smukker, vi løber bare. Bare løb, bare kom. Bare run it.
Vi skal alle sammen ned, Mads. Kom med ned. Han skubber mig igennem. Det er noget, han gør. Han skubber mig bare lige igennem. Bare løb. Jeg har vendt den. En de kommer ned vent. Lyder det som om. Nej, fandme. Jeg har Nej, jeg har et våben nu. Jeg tænker på det. Det var det her, jeg ventede på. Det er så dumt. Og jeg har det på video. Jeg optager Og bror, det mand. sammen for helvede. Okay, nu er Ikke alle de Ja, så. når det er sovs og sådan noget, så er HS sådan ligegyldigt. Og shotgun, det er sådan lidt. Ja. It's too late now. Fucking short. Og jeg kan købe dulis. Der går en sort over. Så er der Jeg kører køresgame nu her, det gør jeg. Står på bare der. De var så væk. Der var han nu. Bare ned fence. Oh. Jeg har det været med at stolt af dig. Ja, Nej, sidste nu så pick up. Fuck. Nice. Nice. Defuse. Jeg løb bare, hold bare dum. Men jeg har B22 jo, så jeg kan godt løbe ud og holde ud for. Så vigtigt. En udenfor. En udenfor. Oh my. Fucking bloodbath, jeg lige så på der. Rampe nu. Der var fandme rengøring der. Det er det som. Og der er lidt ace mere på den der. Ja. Det er det. han er ved mig. Jeg havde lige lukket den der. Eller? Jeg står bare lige en for lidt. Jeg dræber ham ikke. Løber. Nej, panda. Nej, det er træls det der. Yes. Men du fik ace, men nej. Jeg skulle fucking have haft en tøvs der, det kunne være så fedt. Fuck, vi smadrer den der nu. Det var fandme nice det der video om hang. Jeg vil ikke kunne sælge dig. Jeg har 4 hangs. Vi skal... Oh. Outside. Holy shit, der er 4 squeaky. Holy shit, så er det. Han står lige og så om du gik lige forbi ham. Han står lige i hjørnet. Nej, bro, jeg er dum. Nej, bro, jeg er retarded. Det er sygt. På min skærm, ikke, og der står jeg bare skulder, fucking knæ og hans ben, ikke, og så. Ligger den af på jorden. I didn't see him move. Ej, shotgun. Hvorfor har jeg 2 flashes? Det skal altså gøre noget mere, det her. Shotgun, det er så vildt. Det er en dejlig farve, den er stadig flash, der den er. Ja. Kom og ramme. Nej, den ene, han løber bare med bomben ud, han forvirrer mig bare. Please, Jones! Ramte jeg det der skud? Jones knipper bare med alt sammen. Jones knipper bare med alt sammen. Hvad der ramt? Det er ham der, kan jeg forstå, jeg ramt. Ja, men Ham der ham- burde den jeg ikke have ramt. Oh my god. Venstre den der. En low. Nice. Ja, sidste low. Bare stå der. Bare Du sniper vinder der. den der, ærligt ikke? Sniper ham med den. Hvis den er low, så sniper du bare med den. Nej, du tager ikke så frem, fordi han godt peek bagfra dig også. Ja, det tror jeg ikke. Det er det crazy sted at stå og holde. Ja, det er faktisk det crazy sted at stå det der. Stiller dig oven på kassen, hvor fik du? På railingen der. Jeg mener, hvorfor? Eller hvad? Ja, bare bag der, bare dernede. Det Der er er en fint. molotov, Ja, der er ja. molotov. Lige til de venstre der. Fuck den der molotov. Venstre! Nej, fuck den der molotov. Fuck den der Jeg molotov. tænker også, fuck den der, altså. Fuck den der molotov, man. Han er skadet 69 i 2, man. Fuck mit liv. Gratis utility boy, så lad nu være. Fuck up den der, man. Han skulle bare stå i hjørnet der, så han vundet. Nej. Den er bare rolig, jeg ville have gået ud og være sådan lidt, Molotov.
Ja, lige præcis. Jeg har taget den. Jeg har taget den. Jeg vil gå ud efter den og bruge. Jeg prøvede at tage den. Jeg prøvede. Ej, jeg skadede en 97. Nope. Ja, det er godt om løb. Han er ramp. Der kommer der til dig. Gå ned, vent, gå ned, vent, gå ned, vent. Der kommer der. Nej, han kommer. Ja, den. Ja! Syg. Fuck, han blev bare Fuck, man. blod til, han gjorde første skud, ikke? Der var bare blod over det hele. Jeg prøvede ikke engang at skyde mig. Så prøvede jeg at kigge tilbage, så kom han bare og skyde mig. Okay, Marco popper F på den der headshot rate der, jeg kan godt lige se det. Jeg ser dig, Marco, jeg ser dig. Med shotgunnen, den der. Jeg ser dig, Marco. Move your fat ass. To lobby. Rampe Det er udenfor. Hot, ingen hot. En med hot. To squeaky, en udenfor. Nice. Det var den ene squeaky. Ej, Den kom ud. Den kom ud. Shotty. Yes. Ja, nok. ja. Nu! Ja, jeg ved godt, det Gider på det lort væk herfra. Fuck, det gad jeg godt at have nu, Mads. Er du sindssyg? Jeg havde ikke råd til det. Rugbrød og fransk. Det er nok, for min far er syg, og så var bare sådan, det skulle han have nem aftensmad. Hvad gad du gerne have? Ja, jeg tror sekunder, mor. Hvad siger du? Jeg siger ikke så meget. Ja. Sidste Vent lige en runde. runde, bander. Bare raw dog, kom i doggy, Ej, please. det er et vanvittigt sted at komme fra. Bare lige smed mod de våben der. Ej. Det var bare Gjort det, prøv at se nu. 2 Gå igennem lobby og sådan noget. bare skyld dig. De fandt over OP shotgun, så på den op. Bare snik den. Bare få nogle kills, så får du skøjs ikke. Især på andre, der kommer gående der. Han der. Især ham, der kommer gående der. Pursuits to peak him. Fucking warlægger. Nej. Jeg tænkte med ham der med shotgun, der kom løbende, fordi man kunne høre ham skyde igennem døren derovre. Og han løb også. Vi kommer ud i hinanden, lige det du siger det. Ja, det var lidt sås, I know. Du har ikke taget den. De må løbe uden for defense. Hvad? Hvad gør de? rampe. Ramp. Hvad, William, ser du ham der med shotgunnen der? Ja, det var du heldig skud. Jeg lægger helvede til. Det er sygt i hovedet, det der. Det er sygt i hovedet. I planter nu. Ja, det er jo. Har lukket døren igen, hvis der. Eller du kan også slå med. Der er ikke en bag der. Der er en bag rød derhen. Et op højre. Bag rød. Jeg pusher. Han er low. Rød død. Oh my god. Ja, diff. Diffuse. Ja, bum. Du er ikke kid, Mads. Jeg er kid. Han når det. Det var hurtigt. Det er fint. Jeg er kid. Trip med dag. Han havde ikke nået det, nej. Han havde ikke nået det. Ja, Jeg ramte ham 60 ham der Jo, bagved. lyd